Hej. Hej, og velkommen til Horrorsiden.dk's videoblog anmeldelse af ting, af film. Han hedder Nikolaj. Det er Martin. Og filmen hedder Warwolves. Filmen er instrueret af Michael Worth, som sjovt nok også spiller hovedrollen. Det er den her fremragende. Det er kvalitetsstempel i sig selv. Ja. Vi kan simpelthen nævne, at Michael Worth har blandt andet skrevet Sasquatch Mountain, medvirket i så kendte film som Demon Hunter og The King of Queens. Yeah. Nå, han beviser i hvert fald i Warwolves, at hverken skuespil eller instruktør er noget, han gør. Det er ting, han burde holde sig fra, ja, generelt. Warwolves starter ud som en lidt underlig krigsørkenfilm, hvor man følger sådan en deling. En deling, ja, af enormt storpattede kvinder. Og mænd. Men, der er tre kvinder og tre mænd. Fordi sådan er kønsfordelingen i dag for amerikansk militær åbenbart. Kunne det jo også stå indtil der. Ja. De bliver i hvert fald kaldt ud til noget oprør i en by, og der bliver de så bidt af nogle hulemænd. Ja. Vi har med en varvelbefilm at gøre, ja. Hvis folk ikke havde gældet det. Så cutter det til 6 måneder senere, så kan hvor man så følger her Michael Worth, som spiller Jack Gabriel. En af de her soldater, som holder varulven på afstand. Ja, varulven inde i. Med alkohol. Det kan man. Så. Ja. Pludselig. Drik sig stiv, så bliver man ikke til varulv. Det er vildt fint. Og det ville garanteret have fungeret, hvis nu de bare havde sådan, forsøgt at sådan distancere hele konceptet fra varulve ting. Men filmen hedder Warwolves. Og det er sådan, og de er meget, de her mennesker, som så er ved at blive til varulv, for de bliver langsomt til varulv igennem hele filmen, lige med undtagelse af hovedpersonen, som kan holde den at bay med alkohol. Mm. De bliver jo langsomt til varulv, og de er så meget tegn på det ved at knurre. Ja, og udvise dyrisk adfærd generelt. Ja, og kvinderne er meget seksuelt fokuseret, og men alligevel ikke. Ja, mystisk. Så der er ikke noget med fuldmåne, eller de kan også blive dræbt ved, at man affyrer et helt magasin eller to, ja, i dem. Der er ikke noget med sølvkugler. Nej. Så der holder den. Der går de også uden for konceptet. Det er meget mærkeligt. Men de opsøger jo så vores ven, Jake Gabriel. Så jeg kan have et bak på den måde, skal du. Fordi at de jo gerne vil have, at han også bliver varvet. Jeg ved ikke hvorfor. Der er ikke... Nej. Der er ikke nogen, der ved hvorfor. Han tager med dem. Og stikker af fra dem. Ja. Så er der sådan nogle gamle mænd, der jager dem. Og igen ved man ikke sådan helt... Jo, de er jo varulve, så de skal jages, men... Ja. Der er ikke noget... der sker ikke noget. Der er ikke nogen handling. De følges ad, og så... og så kan de åbenbart ikke lide hinanden, og så kan de godt lide hinanden, og ja, de bygger op til et klimaks, uden at forløse det, og det gør de igen og igen og igen og igen. Det virker sådan lidt som om, at okay, vi har en helt vildt god idé til, at nu skal vi lave en slåskamp, og så løb vi sjælen ud. Vi kommer lige med et eksempel. Så der er alle de spændende øjeblikke her i filmen. Det cutter de lige før, at det sker. Det kan man jo så spørge sig selv om, at filmisk trick, eller hvad skal du gå ind på, at de ikke har nogen penge.
jeg holder stadig på min teori. En anden ting med varulv ved den her film er, at man bliver åbenbart også en ninja, når man er varulv. Det gør de ikke særlig godt. Der er flere steder, hvor man kan se snoren. Mm. Og man kan bare ikke altså, op på den måde. Nej, ikke når man er varulv. Medmindre man har et jadesvær og en lang kåbe og en halspisk og sådan noget telekinetisk. Altså. Lad det lige siges, lige så tit, der er de her bygget op til klimaks, og så sker der ikke noget. Lige så tit får vi introduceret en ny karakter, som vi så bare ikke hører mere til. Det går ud fra, at du snakker om knivemanden her. Ja, en fantastisk knivemand. Bliver bygget op til, at den her person, han er en mean motherfucker. Det første, man ser, det er, at han har dræbt en eller anden mand ved at simpelthen lege nålepude med ham med en bunke knive. Og den næste scene, man ser ham i, der snakker han en hulens masse, og så bliver han skudt. Ja, og det er det. Han formulerer en linje eller to, ikke? Gør han ikke? Nej, det er sgu ikke en rimelig lang. Monologerne har jeg. Monologerne! Jeg har helt glemt monologerne. Hvordan kunne du glemme monologerne? Den her film er en lang oplæsning af, prøv at høre, hvad jeg lige har lavet. Christ, altså. Vi har et eksempel. Just kind of disappeared on us, buddy. No goodbyes. Erica didn't take that very well. I think something really important happened to us over there. It is the Holy Land. First, I thought I just got the flu or something. Had all these little changes, you know, happening. I mean, I don't know where it's all going, but it's powerful. There's this one, Malik. Man, he shot me in the chest, and that hurt. Yeah, hurt like hell, damn it. But the next day you'd have sworn I was bitten by a mosquito. Erica thinks you're the one. Det vil sige, at jeg har haft penge nok til at få et godt kamera. Jeg har ikke haft penge nok til at få nogle folk, til, der kunne ringe, der skulle bruge det til at operere. De har åbenbart også... Altså, der er flere scener, eller nej, i forden lige. Please, they will never find us. We fight now. We finish it. I konklusionen er, at det her det er en rigtig lort. At se den film igennem, bare for at se den fucking elendige makeup, som de har valgt at illustrere, at de er blevet til varulve. Ja, for det skulle nok være sådan... Ja, det er så, at hovedpersonen lige pludselig godt kan blive til varulve, og så sig selv igen bagefter. Ja, han er sådan lidt ligesom Angel i Bobby-serien. Ja, ja. Han det er en god varulve. Ja. Måske skulle vi lige forklare lidt om vores skodskala. Mm. Vi har jo skodder fra 1 til 6, hvor 6 er en film, der er så dårlig, at den er rigtig god. Og 1 er bare en, du ved, sådan en skodfilm. Mm. Kan du have nogle eksempler? Ja. Altså jeg vil helt klart sige, at War of the Worlds er en skodfilm. Et skod. Hvilken en af dem? Nok den nye. så kan man jo godt eksempel på en skodfilm, der rent faktisk er så. Plan 9 from Outer Space vil være en klar 6'er. 6 skodder. Men vi skal jo til. Ja. Vi giver War Wolves 4 skodder. For en ualmindelig ringe præstation. Og en rigtig dårlig oplevelse.